I dag skal vi lave endnu en af vores chitchat gør dig klar med os, som vi har lavet en del gange her på kanalen. Og i dag så skal vi egentlig bare have sådan en grillaften med vores familie, fordi nogle gange så spiser vores familie bare sådan sammen, fordi vi er for gode venner. Okay. Ej, men det er egentlig sådan, normalt når vi laver chitchat-videoer, så er det meget sådan, wow, in your face. Men det her, det bliver noget anderledes noget, fordi jeg forventer ikke rigtigt, at jeg gør så meget ud af det i dag. Det bliver nok bare lidt, en lille smule øjenskygge, og så, ja, noget eyeliner eller sådan noget. Så det bliver en stille sommer-makeup chitchat, gør dig klar med vores video, som I sikkert kender. Så det bliver ikke en tutorial, hvor vi kommer til at vise det hele, men det bliver jo ligesom bare, hvor I som ser og hygger med os. Til ja. Så hvis du også skal gøre dig klar til noget, så kan du sidde, så kan vi sådan sidde og gøre os klar sammen, som sådan lidt. Det er helt sikkert ikke. Jeg er nødt til at håbe. Nå, men skal vi ikke bare gå i gang? Jeg aner ikke, hvad jeg skal lave, men jeg starter med min granatæppeldokring granatasken. Du må lige undskylde os, hvis de her stole, de brokker sig, men altså... Fordi du har fået den lortestolen. Tak. Må jeg få din granatæppeldokring? Du må ikke få den, du må lige. Nå, du vil gerne have det tilbage igen. Ej, helt ærligt. Vi kommer til at hædre os i den her video. Skud og hente den nye stol. Okay. Jeg tager lige det her på, og så smutter jeg ud for at hente den nye stol. I will be back. Må ikke gå alt for langt frem, for du ved, at jeg er alt for langt frem for at starte. Det er rigtigt. Du må skynde dig i dag. Nå. Så er vi jo gået. Dejligt. Altså, nu er det jo sådan, at min Face & Body Foundation er blevet sygt lys til mig. Fedt. Så vi blander den op med min... Vi blander den op med min... Flummer BB Cream. Så sådan en mega mørk en, ikke? Jeg starter med den her New Baby Skin, som er sådan en primer-ting. Som er sådan en farvet primer, som gør sådan neutralisation. Er den måske lidt for mørk til mig? Okay. Nu skal jeg bruge noget af min mor, som jeg har stjålet. Fordi jeg er klar. Som sædvanligt. Som sædvanligt. Som er den her Estee Lauder concealer ting. Og det var bare en, jeg skulle prøve på et tidspunkt. Nu er jeg bare helt forelsket i den, og nu ved hun ikke, at jeg har taget den igen for sådan femte gang eller sådan noget. Så. It's going down for real. Så bruger jeg min... Åh, der er noget sådan til. Så bruger jeg min Fit Me Concealer fra Maybelline. Der er også det, jeg er sur over, hvis jeg ikke tager til Berlin, så kan jeg ikke nå at købe, for jeg havde tænkt mig at købe sådan 10 af dem eller sådan noget. Fordi synes jeg mangler. Men er der nogen steder, kan du også godt få den i Danmark? Hvor? Mener du det? Ja, jeg synes, jeg så, at de var begyndt at sælge nogen på... Eller jeg kan ikke huske, hvor det var. Ej, er du sikker? Ja, jeg mener, det var Danmark. Så en del, hvad er det? Jeg tror, det var i København for strået. Fuck dig, hvis man kan det se, så skal jeg bare hen. Oh, fuck! Det der med at få en bumse. Jeg har ikke givet hende bumse. Min er ved at gå væk i pinden. Jeg tog sådan noget hvidt på i går, og så snakkede med Frederik på Skype, og så grinede han bare mig, og så tog han billede. Det var sådan noget hvidt noget, der fjerner bumser. Har du sådan noget? Ja. Så det var sådan, ej, jeg er altså nødt til at sidde med. Prøv at se, kan du også i flyet, ikke? Så er sådan nogle klamme lædersæder, og jeg kan ikke klare at sidde bare lov sådan noget her. Fy for helvede, det er ulemt. Jeg hader det. Okay. I hate my life. Sammen dog benene. No. Og så tager vi den der banana-puder, eller hvad fuck vi kalder den for, jeg ved ikke hvad vi skal kalde den for, den gule puder, og putter den under øjnene. Så tager Julie nemlig Chanel Bronzer de Soleil Craft noget med Sofias børste, og så lægger hun kontur. Som om jeg bruger den der til kontur, Julie. Ja, den bruger jeg til kontur. Jamen det er jo min børste. Taber. Hvad bruger du den til? Concealer. Gør du? Ja. Jeg vasker den bag. Det er sådan, man løser problemer i forholdet. Så tager jeg den hvide puder, og den putter vi også i hele ansigtet. Prøvede du den anden i hele ansigtet? Jeg ved ikke, hvad jeg sagde også. Og så tager jeg den der hedder brum, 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 dark chocolate et eller andet. Det undrer mig, at jeg bevidst ikke tog den med, bare fordi jeg ville bruge din. Ja. Og den konturerer vi bare lige. Jeg regner med, at du skynder dig lidt i dag. Det er så sygt hurtigt. Sådan nogle personer som dig, der sørger for, at der er krig i verden, så vi... Ja. Det var hårdt i hvert fald.
Men problemet er, mit ansigt gider ikke arbejde sammen med mig i dag. Har du ikke en concealer, der kan få en dækkende bumse? Det ved jeg. Og forresten, jeg bruger MAC. Skal du op om mig? Ja. Okay. Jeg bruger MAC Studio Fix puder i sådan en mørk farve. Tror jeg. Og nu tænker jeg sikkert, Julie, skal du ikke concealer under øjnene? Og så siger jeg til jer, jo, men det glemte jeg, og nu skal jeg så gøre det nu. Du ved godt, at jeg har overfået dig. Jeg mangler næsten ingenting. Så tager jeg en lille børste, og så tager jeg den der Chocolate Soleil, ikke den Soleil. Soleil. Den Soleil, tror jeg bare. Og den putter lige op i glovelinjen her. Det gør vi bare. Og det gør vi også på det andet, det er sjovt nok. Limo Primer selvfølgelig. Det skulle sgu da klart. Det er så skide hurtigt, du springer med steps over. Det er ligegyldigt steps. Du er ligegyldig. Så tager jeg så en anden børste, og så tager jeg sådan en lidt mørkere farve her. Og den påfører sådan ud i det yderste af globulin-agtige. Og den samme tager jeg bare lige og sådan kører under øjet-agtige. Nu troede I ikke, at Julie kunne finde på mere mærkelige ting at gøre, men jo, hun tager en anden MAC Studio Fix puder i en lys farve. Og så sætter hun under øjnene med. Hvad for en sætter du under øjnene med? Det er lidt uden til lys, ikke? Hvordan? Det må du da lede her. Ja. Fordi det er bare gode sager. Og så tager vi lige en anden floppy børste med samme øjenskygge. Og så kører vi den bare lige op i globulinjen for at lige blende. Og sluk dog for den lyd. Så hvorfor har du den lyd på? Nej. Jeg har ikke lyd på. Ja, men det er også fordi du får 30 beskeder om dagen. Jeg får ikke særlig mange. No friends! Hvis du kan være min ven, så donér dit venskab til mig på. Du nær dit venskab? På 1, 2, 3, 4. Sådan 1 til 12. Red Julie. 1, 2, 3, 4. Red Julie. Så tager vi en anden børste, og så tager vi en lys farve her. Og det gør vi bare, fordi det har vi lyst til. Åh, Julie har noget til øjen. Har du lavet det? Nej. Taber øjenbryn, nej. Jeg tager til... jeg tager primer, fordi Julie hun springer ikke noget over. Alt til sin tid. Hvis jeg kan finde den, skal jeg crap. Og jeg bruger den her Urban Decay, fordi jeg har tre af dem derhjemme, og jeg ved ikke, hvordan jeg har fået så mange. Og jeg vil gerne have den brugt, fordi de ligger bare rådet oppe i min skuffe. Og så har jeg sådan en lille skrå øjenskygbørste. Og en meget mørk farve, og ligger den sådan lige på sådan det nederste her af min... ligesom der, hvor man ligger eyeliner, men ligger det bare overdrevet tømt. Så tager jeg den her Maya Mia palette fra Anastasia, og så bruger jeg den farve, der hedder Nude. Med en helt normal børste, og så ligger det over hele øjenlåget på den, eller den concealer, what the fuck, på den primer, jeg lige har lagt. For ligesom at sætte den, så det ikke er alt for klistret, når jeg så begynder at lægge andre øjenskygger. Fordi Julie, hun tænker nok. Vi snakker om, at vi lige har rundt 35.000 abonnenter. Hvad er det rigtigt? Vi har lige rundt 35.000 abonnenter, hvis I ikke lige hørte det. Du vidste det, du så tror jeg. Jo, det vidste jeg. Vi har råbt det i går. Ja. Og forresten, hvis den er kommet ud før guldtypen, så må I godt skrive ned i kommentaren, hvis nogen af jer kommer til det der guldtype noget. Det der guldtype. Fordi ja, min mor var inde og kigge, og der var næsten ikke nogen billetter tilbage, så jeg tænker, at der er mange, der har mod at bestille billetter. Men det kan selvfølgelig også godt bare være familie. Fordi hvis der er ikke nogen, der gider se os. Eller der er sikkert bare nogen, der gider se alle de andre. Men altså, det kan være lidt akavet. Men hvis nogen af jer, som ser os og kender os, kommer, så skriv det, fordi vi skal bare lige vide, at vi har nogen. Det er noget, der faktisk kan lide os. Nu tager jeg den her MAC palette, jeg selv har sammensat, fordi jeg er mega kreativ. Og tager jeg Omega. Skal du grine med? Ja. Hey, må jeg godt bruge den her? Og så tager jeg Omega på sådan en stor fluffy børste. Og så lægger jeg den heroppe i globulinen. Havde du spurgt Mikael, om han skulle med til festen? Så tager vi den her MAC øjenskygbørste, og så blender vi egentlig bare den der eyeliner ud. Godt da. Så skal vi have noget, du ved godt, det mangler kun øjenbryn og mascara, ikke? Nå, du sidder underholdt, mens vi lægger noget op.
dum, du er langsom. Det er sindssygt. Jeg nuller med min makeup, okay? Okay. Så børster jeg min øjenbryn igennem. Fordi det skal jeg ligesom bare. Og fordi når man er mere paletter, så tager jeg det, der hedder Warm Taupe. Igen. Jeg tror, jeg skal have et mindre spejl, fordi det er fandme irriterende. Ja, hun blev lige med sult, da hun tog mit spejl. Så er en lille en. Dumt, det er også lidt lille. Nå, men så begynder jeg egentlig bare at... Okay, er der ikke en, der kan tælle, hvor mange gange Sofie har sagt dumt i den her video? Hvad mener du? Du siger dumt konstant. Så nu tæller vi, hvor mange gange du siger det. Hvad mener du? Hvad siger jeg sådan, for eksempel? Som... Det er sådan... Dumt, den er lille. Ja. Det, jeg ved ikke, jeg begynder at sige det, Mikkel til. Så nu tæller vi, hvor mange gange hun gør det, ikke? Hvis der er nogen, der gider, gør det, please. For det kan være sjovt. Så skal vi fortælle hende, at Sofie, hun skal til at stoppe, fordi hun har et problem. Dum idé, den akavede stilling. Så tager jeg en flad børste. Det er Sofie, jeg havde en flad børste, som ikke var grøn. Hvorfor har du grønne børste, Sofie? Du har ikke engang grønne. Jeg har ikke vasket min børste i halvt år. Du har ikke vasket din børste, siden du havde den anden dragt. Nej. Det passer faktisk. Holy fuck. Nå, så tager jeg den her hvide vanilla og lægger den på midten af øjenlåget for lige at lysne op. Jeg lægger det i inderkorgen. Og vi lægger det op ved øjenbrynet. You and the only one. Og fik jeg sagt, hvad jeg gjorde? Jo, det gjorde jeg. Det glemmer du fandme lige sådan. Nu skal jeg til eyeliner, fordi jeg bruger mega hurtigt. Jeg bruger Master Precise fra Maybelline, og jeg lægger den fra midten. Og så kører jeg ud. Og jeg vinger den meget, meget lidt ud, men det er egentlig bare for, at det giver en mere illusion om, at jeg har flere øjenvipper, end jeg har. Fordi jeg har eyelash extensions, så de er ved at falde af lige nu. Så jeg har meget sådan, nogle steder har jeg næsten ikke nogen, så vi må snyde os. Jeg fylder, eller jeg bruger lidt den her fra L'Oréal Paris, sådan en lille ud ting til øjenbrynene. Mm. Og så tager jeg med en eyeliner fra Lancôme, og så tager jeg lige kører jeg lige ud det yderste meget, meget lidt, bare en streg, og så blender jeg ned med min finger. Fedt. Ja, det er hårdt at være med, Sofie. Det kender du ikke noget til. Nej, det er noget med det. Lige skal ved du godt det. Gør vi? Ja. Fordi jeg er vant til at råbe. Yes, yes. Som I kan se, Julie, hun har fanget op til Sofie, eller hvad hedder det? Catch up, catch noget ting. Jeg er ikke god til hvis du må ikke glemme. Du fik det 12 til eksamen lige pludselig. Så skulle du bare slikke op. Nej, det var ikke. Jeg er god til engelsk. So hard to be. Har du stadig den der udfarede eyeliner fra det gode? Ja. Can I please borrow it? Ja. Danke, Jure. Min første store skud. Nu er det min tur til øjenbryn, og jeg bruger Anastasia Brow Wiz Fountain Taupe. Så skal jeg bruge min False Lash Superstar et eller andet fra L'Oréal Paris, og jeg bruger den første ende, som er sådan en hvid en her. Tror du ikke endnu, at vi bliver fame enough til at sælge vores hår? Sælge vores hår? Ja. Nej. Det er sådan, bliver sådan en bibel. Kan han det? Er der ikke noget, han har selv til et hår med sådan? Det lyder noget om. Er der nogen af jer, der vil købe min hår? Jeg skal bare lige vide, om jeg er sej nok til sådan noget. Har du fået frisøren dag til at løbe igennem det? Ja, ja. Jeg laver en jeg laver en giveaway med det. Jeg skal skrive en kommentar med, hvor dejlig jeg er. Så er den bedste kommentar vinder mit hår. Altså ikke det, jeg har nu, men det afklippede jeg. Det klippede jeg i dag. Og tager vi den anden, som er den her Thor. Ja. Jeg mindes dengang, at vi havde vores første titel video. Og Julie var først færdig, fordi Sofia kunne få sin øjenlåg på. Kan du huske dengang? Ja. Søde minder. Jeg bruger Benefit Roller Lash til lige at køre igennem min eyelash extension, som er ved at være lidt slidt. Der er altid, når jeg har eyelash extension, så er det altid det her øje, der mister alle sine øjenvåben, mens det her det er bare perfekt. Så jeg går rundt og ligner en, der sådan ikke kan finde ud af at tage makeup på. Det gør du ikke.
Den er lige her. Jeg burde stille op i X-Factor. Det kan blive det nye nummer play på Sofia. Ah. Vil du lige stemme på os, hvis vi tog med i X-Factor? Altså, jeg har stillet op med Bøjen. Det har jeg sagt. Med hvem? Bøjen. Den der Bøjen. Må det være din baggrundsdanser, som siger sådan jo, jo. Fordi at jeg kan ikke synge, men jeg vil bare gerne være med. Altså, jeg har jo lavet baggrundsdanser og kor, men altså ja. Ved du hvad jeg gør? Jeg har taget en blanding af Dark Chocolate Soleil og Beach Bunny, og så har jeg sådan bronzet mit ansigt med en børste fra Sofia, og nu skal jeg så lave kontur. Og hvad er det for en børste, Sofia bruger til kontur? Det vil jeg rigtig gerne vide, at jeg snakker i tredje person, hvilket er længe. Vil du have en lille børste eller en stor børste? Jeg skal have en lille til kontur. Smuk. Vil du lige sætte den toppe? Og jeg tager den her P2 blush, som jeg har set alt for mange gange, fordi jeg bruger den alt for meget. P2? Ja, det er noget tysk med. Jeg søger selv om her. Og kan det være rigtigt, Julie, hun har det sidste step? MAC Mineralize Skin Finish. Så tror jeg også, at jeg kører på min Bobbi Brown highlighter her. Okay, hey, det er min! Jeg tager den først. Og med Sofias børste, som hun rigtig gerne vil have, så putter de bare på. Og der jeg tager bare voldtages med highlighter. Jeg tager den her Elf børste. Og til sidst, den her, jeg ikke har brugt i 30 år. Fordi jeg har fået en Urban Decay, som hedder den der All Night Setting Spray, som jeg ikke har mere af endnu. Så nu skal jeg tilbage til den her, og faktisk vil jeg ikke tilbage til den her, jeg vil hellere have den anden. Men det er Struggle of Being a Makeup Fanatic. Snow. Nå. Er du færdig? Kan det være rigtigt? Kan det være rigtigt? Jeg er færdig samtidig med dig. Mm-hmm. Oh, jeg er ikke færdig nu. Fordi at jeg så Sofie, hun har noget på læberne. Så det er vi det samme. Vi tager en babylips i farven Just Peachy, som er min yndlings. Nå, men det var jo så egentlig vores looks, eller hvad man siger. Det var meget simpelt, så vi håber ikke, at den her video blev for lang, eller så undrer jeg mig lidt. Så er det min skyld, for det var til klippen. Ja, det må jeg sige. Men ja, det var egentlig bare det, vi havde for den her video. Og skal vi sige noget specielt? Jeg kan ikke rigtig huske, om der er noget, vi skal sige. Det er der ikke. Der er ikke noget specielt, vi skal sige. Så have det godt, og husk at like, abonner og kommenter, og så ses vi i vores næste video. Hej hej, og husk at like, hvis du gerne vil have Sofia til at synge Boing Boing. Ja. Og subscribe, selvom vi ikke rigtig kan se forskellen, men stadigvæk. Ja. Ses. Hej. Peace out. Er det det, der kommer til den? Det er super! Vi ses! Hvad er det nu for en sang? Det der pizza! Hey, så her!